lige nu er jeg i gang med at mine mine på grund af, at vi skal bygge nogle huse der. Og vi skal se, hvad for nogen der er bedst. By the way, kun 54% af dem, der ser mine videoer, har subscribet. Ja. Nå, men så kan vi lige stille jer et spørgsmål. Hvis I har set helt indtil nu i videoen, så er I altså virkelig sej, fordi det har vi aldrig brugt før. Altså, jeg ved ikke hvorfor, men jeg brugte sådan hele tiden bare på at fjerne den der bark. Hvorfor gjorde jeg ikke bare verden flad og... Jeg brugte så lang tid på en bark. Ja, jeg er ikke gået i gang nu. Jeg er faktisk meget forvirret. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bygge der hus. Jeg har ikke nogen planer for den her video. Jeg har mega god plan til mit hus. Jeg håber ikke, det bliver så et normalt hus, som alle sådan... Alle laver. Mor, jeg er i gang med at optage. Jeg optager ligesom. Undskyld, mor. Oh my god, jeg har bare lavet det der. Og vi... Åh, hvor lang tid er der gået? Der er gået... 4 minutter. Ja, og jeg har kun lavet det der. Det går ikke særlig godt for mig. Er der kun gået 4 minutter? Sådan der, nu bliver mit hus godt. Mit hus bliver sådan forfærdeligt, sikkert. Vi skulle have haft en højere mur, fordi mit hus bliver rigtig højt. Jamen, du kan bare lave det højere, imens du er i gang med at bygge det. Hvad? Han kiggede. Så er det altså godt. Du kan ikke komme udenom det. Jeg er officielt gået lige om lidt. Okay, er du klar? Lige om lidt er jeg gået 10 minutter. Er du klar? 3, 2, 1. Nu er der officielt gået 10 minutter af challengen. Fuck, det ser grimt ud, det her hus. Hallo, det lille... Åh. Det ser faktisk ret flot. Anyway. Jeg kiggede overhovedet ikke. Kiggede du på mig? Ej, hvorfor er autojump på? Oh my god, det er altså, det kan man ikke her. Okay, til sidst skal jeg bare op med det, på grund af at kigge på det. Så derfor skal vi se hinandens nu. Nu kan du kigge. 3, 2, 1. Ui. Ja, altså. Og det er faktisk, altså jeg vil sige, det er en flot indgang her. Ja, og det er det eneste flot ved det. Ja, vil du lige rundvise mig? Ja, okay. Så når man kommer ind, så er det, der er virkelig indbygget virkelig meget. Kommer man ind til det her. Men der er noget under den her blok. 3, 2, 1. Du kan se det. Det er en animation. Det er en animation, hvor du skal subscribe til mig. Jeg kan sige, at jeg er lidt skuffet af, at du ikke har bygget noget indenfor. Kig op. Oh my, hvad er det der? Kan du se, hvad det er? Det er mit logo. Først så kommer du ind her, og så er der lige crafting table. Og så hele vejen op er der sådan nogle enchant table til at bruge ting i. Oh my god, det er faktisk virkelig. Og så kan andre jo ikke stjæle det, fordi det er jo enchant table. Og så kommer du op her, så skal du lige gå tilbage. Nu kan du se, der er faktisk sådan nogle her, de skulle faktisk være lukket. Så kan du se her, der er en seng, meget flot. Og så er der vinduer ud til fine Atlantis. Ja. Så hvis du går længere op. Hallo, kom op igen. Det er jo din yndlings. Min yndlingsfarve. Ja, blå. Er det ikke den her blå? Den her sinkblå. Skulle det lilla? Er du farveblind? Det skulle ikke. Det der er lilla. Okay, wait, for hvis I har set hertil, så skriv lige om sengen er blå eller ej. Det er ikke lilla, det der, det er mørkeblå. Det...